Det er jo vigtigt for os som en grønlandsk virksomhed og være en del af samfundet heroppe. Og det gør vi jo netop ved at investere og donere noget til et grønlandsk formål. Og specielt noget, der har med børn og unge, det lægger vi meget vægt på fra Starks side af. Altså nu var MIB jo noget, vi tog op i tidernes morgen, fordi dels at vi får lavet en god partnerskabsaftale med dem, men også at for os var det jo en organisation, som der ikke var så meget fokus på. Og der synes vi jo så netop, at vi måske kunne gøre en forskel med vores bidrag i sådan en organisation. Og der er ingen tvivl om, at de ligger meget sjæl og arbejde i det, som de nu har som fokusområde.